Men nu skal vi have et kig på nogle af dagens andre nyheder herhjemmefra. Danske kartofler er for dyre, det mener i hvert fald Bagmandspolitiet, som mistænker kartoffelproducenterne for at lave ulovlige prisaftaler. Derfor rejser statsadvokaten for særlig økonomisk kriminalitet nu tiltale mod Dansk Kartoffelproducentforening. Det undrer blandt andet, hvordan prisen på et kilo kartofler sidste år steg uforholdsmæssigt meget på blot 2 uger. Kartoffelproducenterne afviser, at de skulle have lavet nogle ulovlige aftaler. Ja, hallo, det er Olof Sand ham selv. Kartofler? Ja, kartofler skal der jo til jo. Hvor mange vil du have? Ja, men det skal du få. Det bliver lige 100 og... Det bliver lige 200. Ja. Kvittering? Nej, det bruger vi. Det er ligesom ikke rigtig svar til. Nej, det er 200 sort. Ja. Jamen, det sagde vi så. Farvel. Det var bare dejligt. Ja, det er sandt ham selv. Goddag. Ja, kartofler skal der jo til, som hun sagde. Hvor mange skal du have? Ja, men det skal du få. Det bliver lige 1000. Kvittering? Nej, jeg tror ikke rigtigt, det kan svare sig, du. Nej, det er simpelthen 1000 sort, du. 1000 sort, ja. Jamen, det er fint, ja. Jamen, så farvel, du. Hvem var det, der ringede? Det var ikke nogen. Jeg er Benny. Nu ved jeg ikke, du hører bare snart om i telefonen, men altså, hvis jeg så 1000 sort, og det ved jeg ikke engang, om jeg gjorde, men hvis jeg gjorde, så er det altså ikke noget med penge at gøre. Det er fordi, jeg har sådan en Mois 1000, lige præcis, ja. En Mois 1000, en sort Mois 1000. 1000 sort, som jeg skal sælge for Jens, som jeg kender. Det har du da aldrig så noget om. Nej, men det er også noget, der lige er blevet bestemt her i dag. Jamen, hvem er det, som du skal ordne det for? Ja, det er bare dejligt. Jamen, hvem er det, som altså, det er bare dejligt. Så sådan er det. Ja, men jeg tror lige, jeg vil gå ud og puste gris op, så.